Snart er tornado-sæsonen over os. Men vi får brug for flere heste til så lang og svær en rejse. Den mustang vil altid slippe fra os. Det var jo lille Torben, den hurtigste mustang af mand. Må jeg være din ven? For dit storsind giver jeg dig min allersmukkeste fjer. Goddag, Ulle. Du taler mit sprog. Hvad? Nu kan jeg tale med alle dyrene. Og oven i handen kan han tale bæver. Tilbage til arbejdet. Hvis jeg går sådan her, så er alt arbejdet gjort. Men på afstand ser det ud som om, at jeg... Hvad betyder lille torden? Det er det navn, mit folk sugestammen har givet dig. I to har et tæt forhold, hva'? Åh, ja. Nej. Hvad? Kommer snart i biografen.